Den filmer nu? Ja. Okay. Hej, 710. Jeg håber, I har en helt vildt fed lejr. Vi vil gerne sende jer en lille hilsen hernede fra Israel. Birgitte og jeg, vi var i mandags på besøg nede hos Christian i Jerusalem. Og der kommer lidt på optagelse derfra. Følg godt med, og nyd aften, den kommer igen. Hej! Kør bare. Are you filming now? Yes, I am doing. Vi er så kommet til Jerusalem, og de er kommet til Jerusalem. Jeg bor her. Og vi er på det jødiske marked og skal handle noget til noget mad, vi skal have. Om ikke så længe, som skal man konkurrere. Så vi går på Rove. På Rove. Vi følger efter den lokalt kendte. Ja. Har du fundet den med ost? Ja. Christian alias Jørgen Jæger laver mad til os i aften. Men jeg skulle finde 10-15 gulerødder. Nu er taget 12, må ikke det går. Ja. Og så håber jeg bare, at I har det helt vildt godt på 710 lejr. Vi savner jer. Ja, det gør vi. Det er det ikke. Det gør jeg ikke. Har du filmet nu? Ej, det tager simpelthen ikke smag på det. Det smager altså godt. Ja. Oj, det skal jeg ikke. Ja, det er så godt. Filmer du nu? Ja. Seriøst, filmer du? Okay. Filmer du nu? Jeg filmer nu. Okay, så vil jeg gerne vise til rundt i mit lille hjem. Og først så vil jeg gerne vise mit skab med mad. Og jeg har øverste hylde. Og så er jeg lige nede og købe noget mysli i dag. Til 16-17 shekel. Og så har jeg fundet et sted, hvor man kører havregryn. Hvilket er det sådan normalt, så kan man altså ikke få havregryn. Fordi hernede der er havregryn, så det er mere et slags krydderi, end det er noget andet. Så de spiser det ikke så meget. Det smager så bare meget krydderi, så jeg ved ikke, måske det er derfor. Og det er 12 deroppe. Så har jeg købt sådan noget krydderi her et sted, og det smager lort. Og har pasta og sådan noget. Det der, det er ikke mit. Det er bare fordi, der kommer nogen på bordet. Så det må jeg ikke tage af. Så vil jeg godt vise mit lille badeværelse. Tada! Det er her, jeg går i bad og lukker mig og skider og sådan noget. Og så her var det her sådan gjort mig sådan lidt selv til rette. Det her det er forresten ikke min, det består der ikke noget. Jeg ved ikke, om I kan høre, men der er sådan en gang blæsebøl i gang deroppe. Så har jeg endelig at Lars fundet nogle vatpinde, der virker. Og det er heller ikke min. Jeg ved faktisk ikke helt, hvorfor det står. Nå, så stod det der, jeg kom. Tjæver. Og toilettask og tandbørste, det er faktisk, jeg har brugt den her en uge, og den er allerede ved at gå i lort. Hvad sker der for sådan en billig? Det siger man ikke, det der billig lort. Købte en jeg butik. Så har vi lokum her, hvor jeg er nødt at trykke den af. Fedt sted. Jeg skal så til at bade nu her, fordi jeg stikker meget lort. Og så har jeg en god ven. Okay, det er faktisk lidt sjovt her. Jeg har købt sådan noget her til bare en normal shampoo til kroppen og sæbe-agtigt noget. Og problemet her er jo ting, de står på mange mærkelige sprog, så man kan ikke læse, hvad altså det er bare så mærkeligt. Så jeg har brugt en halv time på at finde den her i butik, fordi jeg bare ikke anede, hvad der var bedre med at komme hjem med et eller andet creme eller det er meget mærkeligt. Men jeg fandt det. Og så har jeg en god ven, nede i den gamle by. Han hedder Reader, og han har solgt mig det her. Olive and honey. Det er call it. Det er sådan noget shampoo til håret, og nu har jeg en vældig hårpragt, så derfor tænker jeg, at den må have en stor bøtte af. Jeg ved faktisk ikke helt hvorfor, men det måtte jeg jo. Og det er jo Health and Beauty, just like me. Og det er med mineraler from the Dead Sea, fra Dødehavet, udvundet og distilleret af små, jeg ved ikke, nej, men det er i hvert fald godt, siger de. Og det lugter skide godt. Jeg synes lige, vi skal lige have en tester her. Hvad siger I? Hvordan lugter det?
Altså herovre. Er det ikke godt? Aloe vera måske? Nå, det står der ikke. Nå. Det er altså honey and olive. Ej, så vil jeg gerne lige dumme en gang til. Nu skal du lige tænke på oliven og honning. Og dødehavsmineraler. Meget wellness. Er det ikke skide godt? Jo, meget wellness. Ja, wellness. Wellness. Det hedder det ikke, wellness. Er det ikke det? Så, velkommen til mit ydmyge hjem, og det kan man vist godt kalde det. Det her jeg bor. Det er sådan, der kan lige være en seng, hvis noget meget større kan komme der. Men så bor jeg her. Og skal bo i de næste mange måneder. Og min trofaste ven Sten og Stoffer er her jo også. Og ja, ellers er der ikke så meget. Jeg har min egen lille fan dernede. Ja. Og så har vi Mette her, som er på besøg af mig, som Birgitte bag kamera. Og Goddag, goddag. 710. Det er smukke. Var det fedt. Tak skal du have. Mange tak. Ja, thank you. You can say selv tak. Oh, you want me to teach you danska? You say selv tak. You're good to speak Danish. You say selv tak. Selv tak. I lige måde. Can you have a very nice evening. God bless you. You too. Thank you very Thank much. you. Bye bye. Ha' det godt. Farvel. Farvel. My brother love him. Wow. He's my brother, by the way. Yes. Oh. You don't trust? I trust you if you I say. trust my mother too. Where are you from? Denmark. Are you from Jylland? Jylland. No. Close. Jylland. No, wait. Jylland. Aarhus. And you You from? said Aarhus. Aarhus. I'm from Jylland. Yeah. I'm from Fun. He's from Fyn. I'm from Herning. You know where is Herning? Herning. He's from Herning. We used to be say we are red, we are white, we are Danish dynamite. 1989, right? I listen all the time for, you know, Sebastian. Sebastian? Yeah. It's true. He's very famous in Denmark. Yeah, he Before, I don't know now. Not very much anymore, but yeah. Can I'm you? an online. Yeah, you're online. Can you help us? Can you help us? Life. We have some friends in Denmark Yes. on a camp called 710. Can you say good day 710? Well, this is Japanese language. No, it's Danish. It's a How number. again? بصرخ هاي سوهنتي. Good. Thank you. Thank you. Farvel. Hej 710. Vi har lavet en film til jer, og vi håber, I har nydt den. Det er vores debutfilm, så bag over med os. Vi sender mange varme hilsner hernede fra, og vi håber, I får en mega fed lejr. Klap lige de andre ledere på skulderen. Vi savner dem helt vildt meget, men slet ikke så meget, som vi savner jer. Kan I have det rigtig fedt, og Guds velsignelse over Lyngsbo. Vi beder for jer hernede, og håber, at I virkelig får noget med hjem dernede fra. Shabbat shalom, som vi siger i Israel. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Hej hej.